Så er vi i gang. Det gør vi. Det gør vi. Kører bussen. Det gør den. Nu tænker jeg lægge mærke til den, vi svinger. Ja. Ellers var vi helt oppe på toppen. Ja. Så tager jeg sikring her dermed. Ja. Ja. Tager jeg armen til siden. Nu skal jeg filme, og så til siden. Ja. Og så når vi står der, så siger jeg 3, 2, 1, så skal vi bare læne dig frem. Bare læne dig frem, ja. Ja. Når du kan mærke, nu flyver jeg op igen. Ja. I hvert fald lige med den ene arm, så den ikke foran over. Ja. Så kan du nok vende den der stige, så skal du sgu den til. Ja. Til at holde stigen. Det er det. Og det er bare første gang, du rører. Perfekt. Skal du Overhovedet ikke. Jeg har lidt. Ja. Men til videre har der ikke sagt mig noget. Men det kan være, det gør det nu. Nej. Du kan komme lidt længere frem med tæerne. Lidt længere end dig. Så er det rigtig godt. Jeg har fat i ryggen på dig. Ja. Og tager mod siden. Så siger vi... Så siger vi 3, 2, 1, op. Hej så. Goddag, goddag. Velkommen tilbage. Mange tak. Til fastland. Ja. Vil I have et baglandsyder også? Det kan jeg da sagtens. Var det sjovt? Det var kanon sjovt. Du er en, der ikke en, der synes, det var skide sjovt.